Henrik, vi har fået et spørgsmål fra Kim Andersen. Han spørger, hvordan kan det være, at vi i Danmark aldrig har opfostret en rendyrket sprinter a la Mark Cavendish? Jeg kender ikke nogen, der kan svare på det spørgsmål, men jeg kan forsøge. Vi har åbenbart ikke tradition for at opdyrke sprintere. Nu sprinteregenskaber, det er jo altså også et spørgsmål om at have en bestemt muskelsammensætning, muskelstruktur. Og det kan godt være, at der i den danske talentmasse ikke er tilstrækkeligt med ryttere, der har disse hurtige muskler. Og det er altså også et spørgsmål om at have et lille rekrutteringsgrundlag. Det er klart, altså kommer man fra en cykelnation med mange cyklister, ja, så vil chancen for at finde en med den rigtige hurtige muskelstruktur, den vil jo være meget større. Men i Danmark har vi så ikke været så heldige at have det. Vi har en Alex Rasmussen, som er tættest på en sprinter. Men det er altså meget et spørgsmål om tilfældigheder. Vi har fået et spørgsmål fra Jonas Ralbjerg. Han spørger, hvordan ser du på de såkaldte powerhouses i cykelsporten? Jeg tænker på sammenlægningen af to hold, som vi har set det i år med Radio Shack, Nissan Trek og Quickstep. Er det fremtiden, at vi kommer til at se flere af de sammenlægninger? Jeg ved ikke, om det er en udvikling, der går i den vej, men det vi kan se, det er, at budgetterne bliver jo altså større og større for nogle hold. Et hold som BMC har et gigantisk budget. Og vi kan så også se, at penge ikke er alt i cykelsporten, fordi der er jo altså også hold med langt lavere budgetter, som klarer sig glimrende. Men det er klart, at udviklingen går i retning af at skaffe flere og flere sponsorkroner for at stå sig i konkurrencen om at have de bedste ryttere, men også fordi det bliver dyrere og dyrere at drive cykel. Christian Meyer Jensen spørger, hvorfor er det, at nogle ryttere ruller af efter etaperne? Ja, vi har jo set en Bradley Wiggins gøre det, sidde på sin cykel længe efter, at etappen er afsluttet, og sidde og rulle rundt. Og det gør han måske, fordi han har det godt med det. Fordi jeg har måttet konsultere en idrætsforsker, Hans Søndergaard, som siger, at det har ikke noget, der er ingen tunge beviser for, at det skulle nytte noget. Mælkesyren i kroppen, den kommer altså ud, selvom man sidder bumstille efter en time. Og det er muligt, at man ved at rulle af kan få mælkesyren hurtigere forbrændt, sådan at man har mælkesyren ud af kroppen efter en halv time. Men nu kommer den altså under alle omstændigheder. Så det er sandsynligvis et psykologisk spørgsmål, at rytterne føler sig bedre ved at sidde der og komme langsomt til ro efter etappen. Men der er altså ikke videnskabelige beviser for, at det nytter.